tak til Alternativets ordfører. Og vi går videre til den næste ordfører, som er fra Det Nye Borgerlige, og det er hr. Peter Seier Christensen. Tak for ordet. For Nye Borgerlige er det afgørende, at Danmarks udgift til EU bliver så lav som muligt. Så vi støtter, at regeringen lægger afgørende vægt på, at vi fastholder vores rabat. Det er nødvendigt at sikre, at finansieringsbyrden fordeles rimeligt landene imellem. I Nye Borgerlige finder vi, at Danmarks rabat er central for en rimelig byrdefordeling. Når Storbritannien forlader EU, vil det alt andet lige betyde, at EU's indtægter falder. Sådan må det også være. EU's udgifter skal tilpasses til den nye virkelighed. At hæve de tilbageværende landes udgifter for at kompensere for dette er helt uacceptabelt. Samtidig må det være sådan, at hvis EU vil bruge penge på nye opgaver, må udgifterne reduceres andre steder. Ellers bliver det skruen uden ende. Overordnet set ser Nye Borgerlige helst, at Danmarks finansielle stilling ikke forringes som følge af et nyt EU-budget for årene 2021-2027. Vi så gerne, at regeringen lagde afgørende vægt på et budget svarende til 1,00% af BNI. Det vil i sig selv betyde, at Danmarks udgifter stiger, og vi så gerne, at udgiftsstigningen i det mindste blev holdt på dette niveau. Hvis det ikke er muligt at få et mandat igennem med afgørende vægt på 1,00%, vil Nye Borgerlige støtte regeringen i, at den i videst mulig omfang arbejder for at holde udgifterne så lave som muligt. Og vi støtter også, at budgettet i højere grad målrettes migrationsindsatsen. Hvis regeringen på fredag fremlægger et forhandlingsmandat, som følger disse linjer, vil Nye Borgerlige støtte dem. Tak for det. Der er ikke nogen korte bemærkninger.